hører et af mine kunststykker fra min digtsamling, der hedder Nøgenhed, og det er kapitel 3. Det er sådan, når man poesi slammer, så har man op til 3 minutter og 10 sekunder til at performe ens akt. Og jeg må ikke bruge nogen hjælpemidler, jeg må ikke have musik, jeg må desværre ikke være nøgen. Så ja, og jeg skal bede om, at man ikke klapper undervejs. Det her det er ikke et stykke til bedømmelse. Det er sådan, det er. Det er hverken godt, det er hverken skidt. Det er sådan, det er. Hvis der er nogen, måske nede foran, der føler stadigvæk, man har behov for det, så er det tilladt med en meget diskret. Og så heller ikke mere end det. Og jeg vil sige, jeg mener heller ikke, at jeg vil kunne gå til en finale, for som sagt, jeg er ikke bedre, jeg er ikke dårligere end nogen andre. Det er sådan, det er. Nøgenheden kommer ned til selskabet, går ind sammen med de andre. Vi kigger på hinanden, den store trædør, porten ind til himmeriget. Vi går ind hånd i hånd, hver for sig ved siden af hinanden, og alligevel sammen ind i dette mørke, lille, store rum. Omkring os, jeg kigger, jeg damper, jeg mærker dampen, kigger på stenen. Stenen er varm. Varm føler jeg pludselig indeni i hjertet. Jeg beskuer ud, ser en pige, hun kigger på mig, jeg kigger ned, jeg er nøgen. Jeg føler pludselig en varme, der går fra mit hjerte, ned mod maven og lidt længere ned. Hendes nøgenhed rammer mig, jeg føler en følelse af noget, jeg ikke burde føle, og alligevel føler jeg denne følelse, som jeg ikke burde have, men jeg alligevel har. Lysten til hende, men jeg er nøgen. Hun kigger på mig, jeg kigger på hende, vi kigger på hinanden. Vi smiler sagte, hun sagte smiler til mig. Jeg sætter mig ned, går hen til hende, stille og roligt. Mærker varmen fra hende, hende på mig, jeg på hende. Lige pludselig en følelse af varme. Ikke i maven, men længere ned. Vi kigger på hinanden, kigger på os selv, deler et blik, blikket vi delte, pludselig ånden mod min kind, ånden mod min næse, min ånde på hendes kind. Vi kigger på hinanden, øjnene vi fortabes i. Jeg mærker varmen, den spreder sig. Jeg mærker varmen for rummet omkring mig, og alligevel bliver den kold. Jeg undres, jeg længes, jeg tænker på et skab. Jeg kigger på hende, tænker stadigvæk skab. Jeg føler, jeg må åbne en dør. Jeg åbner døren, går frem til døren, kigger ud. Er jeg i et skab? Jeg kigger omkring, ser den flotte mand. Overvejer, skal jeg tage springet ud fra mit skab? Jeg åbner døren, kigger på ham, tager første mit skridt ud, går tilbage igen. Fornemmelsen, noget rigtigt, noget forkert. Jeg går helt ud af mit skab. Jeg kigger på ham. Gløden kommer tilbage.